Mange høretelefoner, som er designet til gaming, har det med at være utrolig store og en anelse kiksede. Jeg har førhen haft nogle Astro A50 trådløse gaming høretelefoner, som har været rigtig gode til gaming, men jeg har aldrig kunne drømme om at gå uden for en dør med dem på. Og sådan tror jeg også, mange andre har det med deres gaming høretelefoner. Men det begyndte at ændre sig. SteelSeries udgav for et par år tilbage deres Actis Nova Pro Wireless, som var et par fusionshøretelefoner, som der skulle ryste posen lidt og gøre det mere acceptabelt at have gaming-høretelefoner med uden for døren. De formåede at lave nogle rigtig lækre høretelefoner, som er blevet hædret rigtig mange steder gennem de seneste par år. Og fordi de egentlig var så gode, har de udgivet en ny version, hvor det egentlig kun er, at de fikser nogle af de små problemer og irritationer, som forbrugere egentlig har haft. Og så har de lavet dem i en ny, lækker, hvid version, hvilket jeg personligt ikke vil have nogen problemer med at tage på ude i offentligheden. Hvis du ikke kender til høretelefonerne i forvejen, så lad mig give dig en kort gennemgang, og så også lige en forklaring af, hvad det er, der er nyt og forbedret med deres opdaterede version. Der er tre ting ved høretelefonerne, som er blevet forbedret eller ændret. Det første er selvfølgelig, at udover de fås i sort, så fås de nu også i den her hvide og sølv combo, hvilket jeg allerede har nævnt. Den anden ting er, at de nu også har fået markant reduceret størrelsen på højtalerknoppen inde i selve ørekoppen, så den ikke vil genere dine ører længere, hvilket er noget, andre har beklaget sig over med den forrige version. I samme omgang er støjreduktionen så også blevet forbedret. Den tredje ting er, at der er blevet tilføjet EQ-presets til basestationen, som man kan vælge mellem, hvilket der kan gøres brug af, hvis man bruger dem til sin konsol. Men det er egentlig også det hele. Resten af det, de kan, er det samme som de forrige kunne. Dog, så kan de rigtig meget. Så til dem af jer, som ikke kendte høretelefonen før nu, lad mig fortælle, hvad de kan. Høretelefonerne har en utrolig smart funktion, som jeg ikke har set mange andre producenter gøre. Og det er, at du har to batterier, som er udskiftelige. Hvilket vil sige, at når batteriet i høretelefonen løber tør, kan du bare skifte ud med det, som i mellemtiden er blevet opladt i basestationen. Og det kan resultere i, at du aldrig løber tør for strøm. Det er en ting, som har generet mig meget med andre trådløse høretelefoner, hvor det er, at man ofte har skulle stikke et kabel i eller stille dem over i basestationen for at oplade. Og det her det er egentlig en meget simpel måde at fikse det på. Og lidt utroligt, at mange andre producenter ikke gør det på den måde faktisk. Og batteriet er generelt heller ikke noget problem, eftersom der er 22 timers batterilevetid i et enkelt batteri, så de holder i meget lang tid. Høretelefonerne kan også bruges både med PC, Mac, Xbox, PlayStation eller Nintendo Switch. Plus du kan koble dem op til to enheder samtidig, hvilket er mega lækkert, eftersom det gør det nemt at skifte mellem de forskellige enheder. Jeg har eksempelvis mine koblet til både min stationære PC og min Nintendo Switch. Høretelefonerne har en indbygget mikrofon, som er utrolig godt gemt væk og kan nemt hives frem, når den skal bruges. Og så bare skubbes væk igen, når den ikke skal bruges. Det er et utroligt smart design, jeg sætter meget pris på, fordi det vil være kikset at gå ud i byen med mikrofonen fremme. Altså efter min mening i hvert fald. Højtalerne i kombination med Sonar-appen gør dem fuldkommen fænomenale, fordi det giver dig rig mulighed for at tilpasse lyden til lige nøjagtigt det spil, du gerne vil spille. Og for at være helt ærlig, så synes jeg også, at presetsene er utrolig præcise. Det er i hvert fald sjældent, at jeg vil ændre noget på lydfrekvensen. Der er utrolig lækker og rummelig lyd, som virkelig gør, at du bliver fanget i hvad end du sidder og foretager dig. Så kan du også justere lyden enten på selve høretelefonerne eller på basestationen, afhængig af hvordan du bruger dem. På basestationen kan du også justere gennemsigtigheden af lyden, altså om hvor meget af omverdenen du ønsker at høre. Det kan være meget praktisk, hvis du arbejder i et kontormiljø, hvor folk ofte vil have fat i dig. Eller du bare har en kæreste, der har tendens til at råbe og skrige efter dig. Memory-skummet omkring ørekopperne er utrolig lækker og blød, og stroppen i båndet på toppen er også super elastisk. Så komfort er også i top. Jeg har brugt dem som min daily driver de seneste 2 måneders tid, og det tror jeg egentlig også, at jeg vil gøre fremover. I hvert fald hovedsageligt til gaming. Fordi du kan i hvert fald sidde og spille i hvert fald 8-10 timer, og så ikke rigtig have noget problem med, at de har været ubehagelige på noget tidspunkt. Altså, jeg har i hvert fald haft nogle få gaming sessions på sådan lige knap 12 timer, og der har ikke været nogen problemer overhovedet, som sådan. Sjovt nok plejer jeg ellers ikke at være så glad for memory scum, eftersom hvis man har siddet med dem på i et par timer ofte, begynder man
oftest at få ondt i knollen. Men jeg har slet ikke oplevet nogen former for ubehag med de her høretelefoner, hvilket jo bare er mega lækkert. Det er en rigtig lækker tilføjelse, SteelSeries har fået skabt sig her. Og ja, selvom det egentlig er et par revamped høretelefoner, som har et par år på banen, så holder de sådan set meget godt op selv i dag. Så det vil ikke andet end en kæmpe stor anbefaling herfra. Det er virkelig tæt på det perfekte set all-round høretelefoner. Meget nitpicking, der kunne jeg godt have ønsket mig, at brandingen selv blev endnu mindre, og at basestationen også var hvid, når man købte den hvide version. Men det er virkelig også det eneste lidt negativt, jeg har at sige. Fordi udover det, så er det virkelig bare et par lækre høretelefoner, som kan bruges til rigtig, rigtig mange scenarier. Både produktivt og gaming. Lad mig endelig høre nogle af dine tanker ned i kommentarfeltet. Og smid også gerne lige en tommel op og en abonnering. Og så ses vi egentlig bare i den næste video. I'm out.